Markus evangeliet kapitel 15 er det kapitel, hvor i Jesu korsfæstelse bliver beskrevet. I kapitel 14 er der fokus på Jesu disciple og deres reaktion. På kvinden, der salver Jesus, modsætningen i Judas, der forråder ham, og så historien om Peter, der fornægter, og de øvrige disciple, som forlader Jesus. Nu er Jesus overgivet i hedningers hænder. Han føres for Pilatus, hvor ypperste præsterne bringer ham, og så kommer beskrivelsen. Og allerførst læg mærke til, at Markus' beskrivelse af begivenhederne omkring Jesu død er måske forbavsende præcis og kortfattet. Den er koncis og lige på. Den er meget langt fra det, som for eksempel Mel Gibson eller andre forsøger at fremstille i film. Der er ingen detaljeret udmaling af de blodige scener. Men lad os prøve at læse, for der er et bestemt tema, som pludselig dukker op i dette kapitel, og som kan få mig til at give det overskriften Kongens død. Straks om morgenen står der i det første vers, da ypperstepræsterne havde taget deres beslutning sammen med de ældste skriftkloge og hele rådet, lod de Jesus binde og førte ham hen og udleverede ham til Pilatus. Pilatus var statholder, indsat af romerne, og Pilatus spurgte ham, og læg mærke til, hvad det første han spørger ham om, det er, er du jødernes konge? Kongetemaet kommer i centrum i dette kapitel. Jesus svarer kort, du siger det selv. Og Jesus var god til at komme med kryptiske svar. Jesus er konge, ja vist, men hvilken form for konge? Det er Johannes evangeliet, der lader Jesus sige, mit rige er ikke af denne verden. Ypperstepræsterne anklagede ham nu voldsomt foran Pilatus, og Pilatus spurgte ham igen, siger du ikke noget? Hør, hvad de anklager dig for. Eller hvor de anklager dig. Men Jesus svarede ikke mere, så han undrede sig. Den næste scene er en scene, hvor Pilatus fører Jesus frem for en folkeskaren sammen med en forbryder, Barnabas, som var en af dem, som havde gjort oprør. Og han siger så til dem, jeg vil godt lade en af dem gå fri. Hvem skal det være? Og det han siger er, vil I have, at jeg skal løslade jer jødernes konge? Pilatus har måske haft en lille morskab ved at sige det på den måde. Han var nemlig godt klar over, at det var en misundelse, at ypperstepræsterne havde udleveret Jesus. Ypperstepræsterne opildnede dog folkeskaren til hellere for Barabbas løsladt, og så tog Pilatus igen ordet og spurgte dem, og vi læser fra vers 12, hvad vil I have, jeg skal gøre med ham, som I kalder jødernes konge? Og de svarer, korsfæst ham, korsfæst ham. Her skyndte de sig ikke at sige, nej, men vi mener ikke, han er jødernes konge. Som jødernes konge lader de ham korsfæste. Så bliver Jesus pisket, han bliver udleveret til at blive korsfæstet, og den næste scene finder vi fra vers 16 til 20. Den er kaldt tornekroningen med overskriften i den danske bibel. Så giver de ham en purpurkappe på og flettede en krone af torne og satte den på ham. Det er jo ironi. De behandler ham, som om han er en konge. Og det er han i virkeligheden. Og kronen af tårne er selvfølgelig ironisk. Så er dobbelt ironi. Og de gav sig til at hilse ham. Hild dig, jøde konge. Dette er de hedenske soldater. Temaet med kongedømmet og Jesus som konge fortsætter. Beskrivelsen af korsfæstelsen fortæller, at de tvang en mand, som kom forbi ude fra marken til at bære hans kors. Det var Simon fra Kyrene, far til Alexander og Rufus. Det interessante ved denne beskrivelse af personerne er, at som det er skrevet,
fremgår det, at Alexander og Rufus på en eller anden måde vil være kendte personer i det kristne samfund. De er altså blevet kristne senere, og de har kunne fortælle deres side af historien. Så fører de Jesus ud til Golgata. De korsfester ham. Der står, det var den tredje time. Det kan skabe kronologiske problemer for nogen, fordi man i Johannes evangeliet får beskrevet den sjette time. Her skal man huske, at man på det tidspunkt angav tiderne omkring den tredje time, også en time senere, måske en halvanden time senere, med den tredje time, og omvendt den sjette time kunne være tidligere, så det har været måske midt imellem de to præcise angivelser, at det fandt sted. Indskriften står der, med anklagen imod ham lød, jødernes konge. Og så går folk forbi. I vers 29 siges der, de der gik forbi, spottede ham og rystede på hovedet og sagde, du som nedbryder templet, og rejser det igen på tre dage, frels dig selv og stig ned af korset. Og også ypperste præsterne og de skriftkloge hånede ham på samme måde og sagde til hinanden, andre har han frelst, sig selv kan han ikke frelse. Kristus, Israels konge, lad ham nu stige ned fra korset, så kan vi se og tro. Og allerførst til det se og tro. Hvis man læser Markus evangeliet igennem, vil man lægge mærke til, at det der at høre og tro og se og tro, er temaer, der går igen, udtrykt og går igen, og det er netop sagt om lederne i jødefolket, at de ville se og se, men ikke forstå og ikke tro. Og det opfyldes jo også her. De ville se det for at tro, hvilket her svarer til, at de ikke tror. Men læg mærke til, Kristus, Israels konge, hvorfor stiger du ikke ned? Hvis du er konge, skal du jo kunne det. Og så dør Jesus. Der står i vers 37, Jesus udstødte et højt skrig og udåndede, og forhængen i templet flængedes i to dele fra øverst til nederst. Da officeren, som stod lige over for ham, så, at han udåndede således, sagde han, sandelig, den mand var Guds søn. Og Guds søn er jo en kongetitel. Så her har vi det. Jesus er hele vejen igennem beskrivelsen fremhævet som konge. Og hvis han var den guddommelige konge, som han troede, eller som han påstod, og som man anklagede ham for at påstå, så kunne han jo have steget ned af korset. Og her skal vi huske, at de mennesker, til hvem Markus evangeliet er skrevet, dem der læste det, de vidste, hvad der fulgte efter. De vidste, at Jesus opstod. De troede, han var Guds søn, som kunne have set ned af korset. Og så kommer det spørgsmål, som jeg vil overveje en lille smule. Hvis han kunne, hvorfor gjorde han det så ikke? Du kan stille spørgsmål på en anden måde. Hvorfor valgte Jesus at dø? Går vi til de fire evangelier, så finder vi forbavsende få svar på spørgsmålet, hvorfor? Går vi til Paulus, er der lidt flere udtryk, men vi skal stadig huske, at for Paulus, så er hans prædiken stadig Jesus som korsfæstet. Galaterne 3, 1 og 2, hvor han fortæller, at han har malet eller tegnet Jesus op som korsfæstet. Beskrivelsen af, hvordan Jesus døde, fylder mere end forklaringerne. Og det har selvfølgelig generet kristne tænkere ned gennem tiden, når man har forsøgt at finde forklaringer. Ikke alle forklaringer giver lige god mening. En meget berømt, meget udbredt forklaringsmodel hedder satisfaktionsteorien. Den opstod i middelalderen, hvor Anselm, biskop af Canterbury, fandt følgende forklaring på Jesu død på korset. Hvorfor? Jo,
da Jesus døde, eller da synden kom ind i verden, så fornærmede man dermed Gud. Hans ære var krænket, og ikke alene skulle der være en genoprettelse, en naturlig straf, der skulle være en ekstra, fordi Guds ære skulle tilfredsstilles. Det er ikke en tanke, der lyder specielt logisk eller tiltalende i vor tid, og det skyldes ganske enkelt, at den er taget fra middelalderlig retssystem. Den er en middelalderlig tankegang, som er overført og læst tilbage ind i skriften. Og sådan er det med mange teorier. Det er forklaringsmodeller, som er taget fra forskellige filosofiske tankegange i den samtid, man har levet i. Og så kan du sige, jamen giver Bibelen ingen forklaring? Bibelen har tre forklaringsmodeller primært, som kommer fra tre forskellige sprogområder. Det ene er fra jura. Lad mig læse for eksempel fra Paulus i Romerne kapitel 3, 19. For at enhver mund skal lukkes, og hele verden står strafskyldig over for Gud. For af lovgivninger bliver intet menneske retfærdigt. Altså udtryk som dom, skyld, straf, retfærdiggørelse, som jo er frikendelse på dommens dag, de er alle taget fra et juridisk sprog. Så Jesus dør for på en eller anden måde at opretholde retfærdighedsprincip, opretholde grundlaget for Guds rige, sådan rent juridisk. Han har løskøbt os, siger Paulus i Galaterne 3:13, for lovens forbandelse. Det er også et udtryk for retssproget. Lovens forbandelse er den straf, man påtager sig, når man har overtrådt, når man har brudt loven. En anden billedverden, det er handelssproget, og ofte bliver disse billedverdener knyttet sammen og forbundet i samme tekster. I tilhører ikke jer selv, siger Paulus i 1. Korinther 6, vers 19 og 20. I blev købt dyrt. I Åbenbaringsbog 5:9 synger man til lammet, du blev slagtet, og du købte med dit blod. Det vil sige løskøbelsen, handlen. Det er at blive befriet fra slaveri. Det er også en del af de billeder. Formålet med Jesu død er at befri os fra syndens herredømme. Men så står der også, at Jesus blev slagtet. Det vil sige, at vi har udtryk og begreber, der er taget fra helligdommens billedverden. Jesus er vort påskelam. Jesus er altså den, som ved at ofre sig, overvinder døden. Så Jesus døde for at opretholde lovens, Guds lov. Opretholde loven som grundlag for Guds herredømme. Han døde også for at vinde dig og mig for Gud. Så der er et objektivt og et subjektivt formål. Og han døde for at overvinde døden selv. Og når vi tænker på de forklaringsmodeller, I ved jo, siger Peter i 1. Peterbrev 1, 18 og 19, det var ikke med forgængelige ting, som med sølv eller guld, I blev løskøbt fra det tomme liv, I havde overtaget fra jeres fædre. Altså befrielsen til et værdigt og et godt liv. I blev det med Kristi dyrebare blod, som er et lam uden plet eller lyde. Altså Jesus, der overvandt døden ved at ofre sig af kærlighed. Når vi så tænker på disse forklaringsmodeller, så lad os ikke tage nogen forklaring for langt og gøre den til teorien. Men husk, at Bibelen først og fremmest beskriver, hvad der skete. Læs det. Bliv grebet. Og det vil præge dit liv. Binde dit hjerte over. Tak fordi I lyttede med til denne smagsprøve til Markus Evangeliet, her det 15. kapitel. Vi har et kapitel tilbage. Velkommen, når vi skal se på afslutningen i kapitel 16.